Mit navn det er Sebastian Kusk, og jeg er til daglig driftleder i Dansk Landbrugs Management, daglig omtale DLM, hvor vi driver 4500 hektar, hvor er de 2500 er konventionelt. Og i dag der er vi på en af vores lokationer ude på Vestjylland, hvor vi har lidt hvede, ro, vorebyg, raps og frøgræs i sædskiftet. Jeg har sammen med 15 andre landmænd testet det nye middel Balea, hvor vi har sat Balea op mod min egen sprøjtplan, hvor at vi har brugt Balea på fanebladet og på akset. Jeg har med Balea observeret, at viden visuelt har holdt sig grøn og sund i længere tid kontra min egen løsning, hvilket har resulteret i netto mere udbytte. Derudover så Balea har været fantastisk at arbejde med. Den har en god formulering, som gør det nemmere at afmåle, når man skal fylde sprøjten. Efter at have kørt forsøg med Balea i år, så ser vi et rigtig stærkt middel, som vi glæder os til at bruge igen til næste år. BASF. We create chemistry.